Okay, jeg er lige på Habbo. Nu går det lidt mere stille, men lige før. Jeg er for gammel til at følge med. Jeg har ikke noget at læse alle de her beskeder. Godt, så laver vi den her til YouTube til alle jer, der har været online. Jeg kan ikke følge med, men tak fordi I er på. Det er pissefedt. Hov, hvem spørger nu? Gangster S spørger om... hvad? Er I gode til matematik? Okay, jeg har lige spurgt, hvad for et af numrene de bedst kan lide. Det er noget med, at der kan være 100 inde i det her rum, og så kan der være 1000, der kan kigge på. Og så ved jeg ikke alt efter, om folk går ud, om de resterende 3.000, så kan komme ind i rummet eller hvad. Men folk bliver ved med at svare. Og ja, hold da. Folk skriver en hel masse i hvert fald. Og der er mange, der skriver kun for mig, som er min nye single. Så det sætter jeg rigtig meget pris på. Jeg skal til billedet med den. Okay. Til alle Habbo-mennesker, som jeg lige har talt med. Tusind tak for jeres beskeder. Det sætter jeg helt vildt meget pris på. Det har været skide sjovt og noget andet. Jeg har aldrig prøvet sådan noget før. Så tak for det, og have en rigtig god aften. Og den her bliver som sagt lagt ud på YouTube, som I kan se. Så tak for det. Vi ses.